Tak så. Buk. Sit. Dæk. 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 Helt ned. Ja, så skidt da. På plads. På plads. Ja, du er dygtig. Nej. Nej. Værsgo. Tak så. Tak så. Buk. Buk. Dygtig. Død. Død. Okay. Okay. Værsgo. Tak så. Rulle rundt. Rulle rundt. Den anden vej. Rulle rundt. Rulle rundt. Rulle rundt. Hvis du kan se det bare. Rulle rundt. Tak så. Kom. Ah, dæk. Rulle rundt. Rulle rundt. Rulle rundt. Rulle rundt. Ja, ja, rulle rundt. Ej, du kan slet ikke, kan du vel. Ej, du kan ikke mere. En gammel dreng. Rulle rundt. Rulle rundt. Tak så. Rulle rundt. Rulle rundt. Okay. Godt nok. Er det godt? Buk. Sit. Sit. Stå. Buk. Tak så. Hvad siger hunden? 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 Ja, det var godt. Ja, du er dygtig.